Hej og velkommen til dit budskab. Et tarotbudskab. To slags tarotkort. Du kan vælge med en af de tre bunker her. Bunker med to kort på. Hvad for en vælger du intuitivt? Fordi intuitivt, det betyder, at du mærker, hvad det er for et budskab, der er vigtigst for dig her i den her tid. Når du ser dette oplæg, når du får budskabet. Der er ikke nogen decideret dato på, men det er her omkring. Det matcher dig. Så du kan vælge dit kort allerede nu og høre budskabet med samme. Men du kan også vælge kortet, eller først mærke selvfølgelig, og mærke, hvad for en bunke, der skal være din, så du er sikker på, at du får dit optimale budskab. Så jeg håber, at du for det er nyttigt, det budskab, du får. Og hvis det ikke resonerer, så er det fordi, du måske ikke helt har været i balance, eller ikke har mærket bedst efter, eller ikke har kunnet mærke intuitivt, hvad der er dit budskab. Derfor handler det om at være ren og være i balance, være i lyset, i det livet hver dag, arbejde for det, arbejde for din... Altså, så du er i harmoni, så du følger din intuitive guidnings, som du får hver dag oppefra. Dine guider og alle de store, der opgår Jesus. Whatever. Du er aldrig alene her på jorden. Heller ikke, om det går godt eller skidt. Så jeg vil lige lade universet her. Kom helt tæt, og så vil vi tolke nummer 1 bunken. Starter med the Two of Pentacles. Så her, når du får dit budskab, Two of Pentacles, det handler om værdier. Det handler om, at du bliver specifik på, hvilken retning både er værdier, og hvad for nogle værdigrundlag, du har brug for herfra og nu. Bare et skift i forhold til din opbygning af situationer, helhedsopbygning af dit liv, men også i forhold til at gøre dig fri til mod det, altså, så du kan føle livet, så du kan udleve livet og så det resonerer i forhold til hjertet, og limet bliver din sandhed herfra. Så der er noget med sandheden, der er noget med noget retfærdighed, og måske også noget om at forlade noget frygt, så du ikke længere bliver holdt tilbage, men tager den her vej fremad, flytter dig, og bliver ved med at flytte dig fremad, og ikke længere stå tilbage eller stå fast. Så i denne her tid er der også noget med måske at huske at lege, eller i hvert fald prøve at få humøret op på toppen, holde din energi op på toppen, så du ligger der, hvor succes kan blive til, hvor du kan få gennembrud, hvor du kan få det, du har stilet imod, det, du har arbejdet imod, det, du har sat tid på, at du kan få det til at være eller blive måske. Det kan være en indtjening, eller det kan have noget med noget job at gøre, noget nyt, nogle nye spring, nogle nye veje, nogle nye åbninger. Så der er sådan en skefuld nye ting i dit liv her. Der er en skefuld af også med sjov at lade åbenhed for at det bliver sjov åbenhed for at du ligesom slipper mere, så det hele flyder eller leger så mere igennem trods modstand, trods af jorden af måske stadig er meget sådan alvorligt på højt plan på flere steder rundt i verden og i os selv,
i også i forhold til at finde den nye vej i jer selv, finde de nye grundlag, de nye grundlag, de nye grundværdier. Livet skal sættes, du skal sætte livet herfra og nu, så det matcher eller resonerer i hjertet, i sjælen hos dig. Der er noget, der skal gøres op, der er noget, der skal flyttes, der er noget, der skal ignoreres måske, og der er noget, der også skal bygges, samles og sættes i gang. Så har du også et kort her for din tid her, retfærdighed. Og retfærdighed, justice på engelsk, det handler lige nøjagtigt om, hvad du har søsat, hvad du har givet af det, du vil opleve nu. Du vil stå allerede her nu og blive bedt om at gå træde helt i front af dit liv. Hvis du ikke allerede har fanget og opfattet det, så er det nu, du træder helt i kraft. Det er nu, du skal ind med dine værdier og blive mere jordforbundet, så du netop kan tiltrække de her gennembrud, store, dejlige altså værdier, som resonerer i hjertet, resonerer i sjælen, og ikke længere bare er en slags værdi eller noget, du stadig bare sådan har lært, at sådan skal det være, eller sådan skal det være, eller du skal have et job, eller du skal bo i en lejlighed eller et hus. Eller, der er noget med at gøre op af retfærdigheden her for dit liv, som gerne vil sætte sig selv fri, der gerne vil sådan ind og bestemme selv. Altså, du skal stå helt i kraft herfra nu i dit liv og tage dig selv på den her nye rejse, bygge den op til, at det bliver din rejse, det bliver din sandhed, det bliver din ægte rejse med alt, hvad der ellers følger med. Så det er en spændende tid for dig derude, hvad der sker, men hvis du følger hjertet, følger naturens gang og tør overgive dig til det hele og lade det gro og lade det vokse og også selv få det til at gro og vokse. Du skal give din energi også, så kan energien komme tilbage og føde dig med masser af kærlighed på højeste plan. Også på fysiske muligheder i verden, ude i livet, via andre mennesker, etc. Så det er dit budskab for denne her tid her omkring. Så har vi budskab nummer 2. Der har vi til dig, der har trukket eller valgt den midterste, The Empress. The Empress her på tarotkortet her. Hun er den fine tarotdame, der er vis. Hun har prøvet alt, hun har udlevet alt, hun hviler, hun er, hun elsker. Hun definerer ikke livet, hun er det. Hun flyder rundt i det, hun gør sig til rådighed for andre, når andre har det svært, etc. Så der er noget mangfoldighed over dit liv her i den her tid. Der vil være noget større på vej. Noget stort, som der skal bygges. Eller du skal bygge det færdigt. Du skal afslutte det. Forskelligt fra hver tal selvfølgelig. Men, og det vil handle om, at noget med at få det vendt, noget med at få det drejet, så det resonerer hjertet i sjælen, og ikke længere resonerer bare til det ene eller andet, til vent, hvad det ydre i livet forventer. Dine forventninger skal indfries her, og du skal indfri dem, du skal satse, du skal få dem indfriet, fordi det gør ikke af sig selv. Du skal selv sætte energi på, så vi indfrier sig, og du skal selv være med til at mærke i sjæl og hjerte hele tiden, hvad det er. Fordi hun sidder med den her kugle, spåkugle, og det betyder, at hun kigger ind løbende hele tiden for at være sikker på, at hun ikke
går tilbage i noget af det gamle, eller hun, så hun får valgt, hun får manifesteret, hun får med hjertet og med sjælen i stedet for med hovedet, eller med det, vores normer og regler her på jorden beslutter. Hun har også et medkort her, som hedder Jordens Page of Pentacles, og det er jordtegnens kort. Jordtegnen, det handler om værdier, og let og lige her i den her tid, så er det værdierne endelig, der er kigget på efter mange års rejse kontra rykket op i 5. dimension fra 3. dimension. Så der har der været, vi har healet, og vi har healet, og vi har arbejdet os fri af gamle momenter, gamle regler, gamle overbevisninger, fortidens modstande, etc., etc. Og nu kommer Jordens Page og siger, at det her nye kapitel, der skal du ikke, du skal kigge tilbage, og så skal du træffe din valg. Ligesom altså, du kigger på det, der har været, og så sætter du det sammen, så du ikke kommer til at blive stående i det samme, men bygger videre, bygger højere, bygger større, bygger op, så det bliver sandt for dig, så det bliver din realitet, at du faktisk kan opnå noget, som du måske slet ikke havde forestillet dig, at du kunne og kan herfra. Alt er muligt, og især der, hvor jorden nu ligger, så er alt rigtig muligt. Men det kan også være umuligt, hvis du ikke formår at bruge din power med nemlig The Empress, som er selvsikker. Hun ved, hvad hun er. Hun ved, hvor hun står. Så der er sådan med at bygge måske noget op i dig selv, og sin fysiske verden, til at du bliver mere orienteret omkring, hvordan, hvad, eller hvad dit bedste er, hvad er det, dit hjerte begær, hvad er det, dit sjæl lyster, og hvad er det egentlig, at din hvad er dine gaver herfra til dig selv, og hvad vil du give til dig selv, og hvad vil du give til andre, og fordi igen, alt kommer tilbage, det du giver ud, så det er også vigtigt at fokusere herfra i den her tid, og fremadrettet altid, hvad du giver til andre, og hvad du giver ud i verden, ud i energien, fordi det er det, du får tilbage, så vil du mærke et liv, der netop kan leve bare af værdier, bare af energien, af værdien i, at du har valgt og manifesteret imod det og det og det, og hvad du nu manifesterer imod. Og modsat også gå ind selvfølgelig også og kigge løbende på og healer og sletter, så du ikke længere bliver stående eller sidder fast. Så er der sådan en flydende energi i det her oplæg, eller sådan at flyde. Der er noget med at flyde med, der er noget med natur, flyde med kærlighedens grænser og håbets flow imod nye retninger, nye strømme, nye jamen, sådan mulige, jeg ved ikke, for pakker og altså det var, det kan også være grønne områder. Så det kan være noget flytning, det kan være også noget dybt ind i hjertet at flytte. Så du flytter dig i dit eget hjerte, i din egen sjæl, med din egen sjæl og i sjælen. Og men det kan også relatere til væsener, eller hvad man skal sige, mennesker omkring dig. Så med The Empress og alt det her grønne, så er der vækst og der er kærlighed i sigte på et og på mange plan til dig. Så jeg håber, du kan bruge budskabet. Så har vi budskab nummer 3. Der har vi her jord 4. Og det er for tiden her og nu. Du har fået det her trukket jord 4. Det er Four of Pentacles, og jeg har faktisk haft kontrolleret jord eller Pentacles
jordtegnisk kort her op til alle oplæg. Her står der en feminin energi, som måske ser lidt sart ud, lidt, men står i lyset, er inde i måske noget rengøring, healing af, i forhold til renhed. Der står du måske stadigvæk, at du skal ind og hele dig helt klar til de nye positioner, de nye tiltrækningsenergier til overgivelsen, så du kan flyde videre herfra med livet nu efter at jorden ligesom kommer med igen på det nye niveau med, men der er noget uskyldighed over kortet, så der er noget med finde din uskyld eller komme dybere ned i den, så du resonerer stærkere ind i din sjæl, ind i hjertet, og ligesom kan tiltrække, og ligesom kan leve, udleve, være den du er, og bruge det konstruktivt også ude i den fysiske verden, noget med at noget relatere bedre til din mission, eller du tiltrækker bedre i forhold til hvad du har gjort tidligere. Der er noget med nogle værdier og tiltrækningskraften til dem, så der er også noget at kigge på dine værdier. Der er også noget med at vælge, manifestere bedre værdier, eller de rigtige, de sande værdier for dig. Der er grønt på kortet, så der er sandhed, der er kærlighed indover. Så der er noget med at give dig selv måske en ny chance, en ny til at bygge videre på din viden, dine erfaringer, men også sætte mere i gang, så du bygger videre, for at dit liv højner, bliver stærkere, bliver mere orienteret, for jeg hele tiden det, orienteret i og imod, hvor du dit lys oplyses bedst, og hvor du oplyser, altså kan oplyse dine muligheder, så du lever et lidt liv i flow, i at manifestere det, bare kommer lidt til dig, og ikke mindst, at kærligheden flyder mellem dig og andre mennesker, et menneske, men også inde i dig selv, på en ny måde, på en meget sådan anonym måde, men også en fin, altså sådan meget fin energi af kærlighed, som er ret, det er en ret ny energi, kan jeg mærke, som ikke har været her før. Og vi kan lige tage det kort med, for vi har Ten of Cups. Det er jo kærligheds kold potentiale i kærlighed, og vi har den hvide stjerne, så det er kærlighed på højeste plan, så det kan både være i forhold til dig selv, at du er svanen, at du herfra og nu bliver træder ind og flyder bedre med ind i den her potentiale af overflod og kærlighed og nærhed på en anden måde. Og også, at jeg får de her farver hernede, sådan noget sarthed over det. Så der er noget med, at liv, du må godt være sart, eller sådan være sådan åben for, og åbne mere op for dig selv, så andre kan mærke dig, eller kan komme endnu tættere, dybere ind i sjælen på dig, ind i dit hjerte, helt ind, og få lov til at mærke hele dig, og omvendt må du også gerne give af dig selv, så du også igen tiltrækker det samme, opnår på samme måde. Så der er noget med at give og tage her med jordtegnets værdier. Der er noget med at finde noget balance, noget tolerance, noget inspiration, måske i parforhold, i familieforhold. Det kan også være i forhold til noget, altså værdier i forhold til job, eller som giver mere mening i hjertet, mere mening i sjælen. Så det kan både være mennesker, og det kan også være, som man siger, fysisk ting, jobbet, eller det kan også bare, det kan være en
interesse, fritidsinteresse, det kan være sådan alt. Men med Ten of Cups, der er overflod i kærlighed, der er det fuld potentiale, højeste potentiale i forhold til kærlighedslivet, kærlighedsgiven. Og de her to svaner. Så der er noget tiltræknings, der vil være noget tiltrækning, der skal ses, der skal mærkes, der skal, altså du skal bruge den her kraft konstruktivt, den her kærlighedskraft, og i forhold til både på flere planer til dig selv, til og med en partner, imod en partner, men også til en helhed af at samle, eller forstå livet, eller få sat noget i gang med fuld kærlighed bag, som kan være noget succes med de her værdier herovre fra jordtegnet skov. Og gøre, der er noget med at gøre det på en speciel måde, altså gøre det, virkelig komme ind og blive dig selv, være dig selv, så din skønhed kan komme helt ud indenfra og vise, udstråle, altså dine potentialer, dine lyster, din formål, det du er her for her i det her liv, det du gerne vil bringe eller bidrage med eller gøre en forskel i. Og noget med at gøre en forskel i noget, især som kommer inden fra sjælen, inden fra hjertet. For sådan skønt på det, altså at det er det, du skal skønne på eller fremhæve eller måske starte med her fra allerede, og så lad det andet komme til flydende bagefter med vandtegningskort, flydende energier, flydende kærlighed, flydende, at noget manifesterer sig. Så det kan både være noget kærlighed til mennesker, men det kan også være kærligheden til noget i din mission i forhold til det, du er god til at lave, det du er måske god til at lave, men ikke kender endnu. Det kan også være noget, der kommer til dig, noget nyt. Og så ved jeg ikke, hvorfor bagerne dem at briste eller bære. Så det handler om at ture at hoppe ud og mærke efter og flyde med. Og så satse på det, der er konstruktivt og godt for dig og dit liv herfra. Så en spændende periode træder du især ind i herfra. Så jeg håber, du kan bruge budskabet. Og rigtig god vej til alle herfra.